Det bliver sagt. Selvbiografi fra 2001. Skrevet af forfatter og journalist Christian Ditlev Jensen. Christian Jensen er vokset op i Holbæk med begge sine forældre, og da han var ganske ung, var han på ferie med sine forældre i Frankrig. På denne tur lærer han sin nye voksenven at kende, Gustav. Gustav begår seksuelle overgreb på Christian i en ung alder, men Christian siger intet. De tager hjem til Danmark efter ferien, og han fortsætter med at tage toget ind til København. Hvor de seksuelle overgreb fortsætter. Overgrebene fortsætter, men Christian bryder sammen som ganske lille og fortæller sine forældre, hvad der er hændt. De cutter kontakten med Gustav. Det der gør stadig, at Christian i dag har store problemer med mangel på tryghed og problemer med intimitet. Selvbiografien er et klart og sandt billede af den barndom og de traumer Christian oplevede i flere år. Derfor er hele bogen ren selvbiografi uden videre opdækning eller dobbeltkontrakter. Christian har brugt sin selvbiografi som en heling til sig selv for at få anerkendelse i et samfund, som han ikke mener tager hånd om pædofilisager, men derimod skubber dem til side. Christian ved også, at Gustav bor i en forstad til København med sin kone og 2 børn, og også at han stadig er aktiv pædofil. Derfor er bogen et opråb til samfundet om, at man ikke skal acceptere, at pædofile kan gå frit rundt og ødelægge livet for små børn. Nej. Lars mener ikke, der er nogen dobbeltkontrakter. Anmeldelserne er alle enige om, at bogen har været nødvendig for forståelsen af menneskers reaktion på misbrug. Den blev modtaget som en uhyggelig realistisk bog, men samtidig lærerig. Christian Ditlev udtalte selv til Politikken, at folk begyndte at stirre på ham på gaden. Og at andre ofre ringer til ham med deres historier, og netop dette var Christians ønske med bogen. At bringe dette svære emne op, så de, der ikke har været stærke nok til at komme ud med det, eller de, der blot mangler noget anerkendelse, inderligt kan få det sagt.